godt, vi er flyttet til Herning. Vi er glade for vores lejlighed her ved Fuglsang Sø, og vi nyder den flotte natur. Jens Christian hygger sig tit med vennerne på MCH Arena. Vi er faldet godt til, og det har været dejligt at komme tættere på familien. I Herning, der gør vi hver dag vores bedste for, at du og din familie kan have et godt liv med rigtig mange muligheder.